Nice. Ja, hallo. Jeg vil godt have min mikrofon lidt op. Bare lidt mere. Kan jeg få noget mere monitor? Nej, du må faktisk smide den til pampen, du bliver klippet. Har du kontrollet stikken på deres? Asger, kan du godt have klippet det her? Jeg synes stadig ikke, der er noget monitor. Hallo? Det er mig, der står herude og banker på. Ja, okay. Hvad er det til? Nej, går du så meget til Frederik? De er blinde. En bedre trommeslager er svær at finde. Jeg står på tromme som en kvinde, men jeg skal vise dem, at hvad jeg kan. Vi er venner. Jeg lever med kritik af mine hænder. Claus bliver hård, men jeg ved, at det ender i skyggen af hver gylden bund, der er jeg kan varme ham den dag jeg Der kæmper jeg med sværd ingen fjende. Ja, Stilhed! der skal til. Ha ha.